det er det. Nu er det min tur, og jeg har taget Nicki Minaj parfume med. Og den koster 500, tror jeg. Og den er fra Matas. Hej, nu er det min tur, og jeg har taget Gucci parfume. Den har kostet 1.000 kroner. Ja, farvel. Hej, nu er det min tur. Jeg kan godt lide den her mærke op, og det er min yndlingsdeodorant. Ja, jeg har lige nu har jeg de her øreringe. Jeg elsker dem rigtig meget. De er dem, jeg tager mest på. Jeg har købt dem fra H&M. De koster 30 kroner. Og ja, jeg elsker meget sådan mærket. Og ja, det her det er min yndlings. Se, de sådan nogle her. Det er rigtig flot. Så. Okay, jeg har sådan en chokoladekammer med. Der er gummi. Og den er fra Tiger. Jeg tror 20 eller 10 kroner. Og så har jeg min yndlingsnejlak. Og den har jeg faktisk på nu. Og ja, jeg elsker den. Stefan! Hej, jeg har den her deodorant, som hedder Skin Care, altså Regione, neutral. Den har kostet 50 kroner, tror jeg. Ja, den ser sådan her ud. Og ja. Jeg vil gerne fortælle om en ørering, som jeg virkelig elsker. Og det er 4 kilo. Og så kan jeg se dem. Og den koster 50 kroner. Og så kan jeg se, hvordan den ser ud. Den har den på. Og det er sådan her ud. Hej. Ja, nu ikke har jeg har sådan de her cover. Jeg elsker meget cover. Det her, det er iPhone 4. Ja, iPhone 4 og iPhone 4S. Ja, det er sådan en højttaler, sådan man kan høre rigtig højt. Og så har jeg opladet den, og sådan den lyser. Det er en iPhone 4. Ja. Og så, ja, den har jeg bestilt i internettet, det koster noget med 300 kroner. Og så har jeg den her, den er rigtig, rigtig meget flot. Jeg elsker den meget. Den har jeg også bestilt i internettet, og ja, jeg ved ikke, hvor meget den koster. Så den her har jeg bestilt i, den har jeg købt i Viamoda. Den koster, det var, jeg ved ikke, hvor meget den kostede, men det var udsalgt dengang. Jeg tror, den kostede noget med 30 kroner. Ja, det var de her 3. Nu er det mig, og jeg har taget sådan en ur med, jeg fik i fødselsdagsgave. Men jeg ved ikke, hvor meget det koster, men jeg kan godt lide det, fordi der er sådan diamanter. Og ja. Og så har jeg de her 4 nejlak med. Det er det samme mærke alle sammen. Det er Cecilie. Og det er et mærkeligt farve, men jeg elsker dem virkelig. Og jeg tror, de har kostet 20 eller 30, jeg ved ikke hvor. Men hej. Nu vil jeg fortælle om de her højttalede bukser. Jeg kan godt lide dem, og de ser sådan her ud. Og de har kostet 200 kroner i New York, og farvel. Ja, og lige nu er det mig igen. Jamen, jeg har den her Cracket, den er turkisfarve. Så har jeg den, jeg elsker den rigtig meget. Jamen, det er det meste, så har jeg også dem her Baby Lips, der er mange, der kender. Det er i lille, og den dufter rigtig godt, rigtig meget. Ja, og så har jeg også i blå, og den er sådan en mærkelig formagtig i forhold til de andre. De andre, de er meget runde, og den her, den buller op. Og så, ja, den her, de koster, dem har jeg bestilt i internettet. Ja, en af dem har jeg bestilt i internettet, og en af dem har jeg bestilt normalt. Der er en af dem, der koster 40 kroner, og en, der koster 200. Den her, den koster 30 og 200. Og den her, den kostede 50 kroner, den her. Hej, nu vil jeg også snakke om en af mine fødselsdagsgaver. Det er de her sko, størrelse 37, Nike Fusion. Og de har kostet 900, og de er fra, Intersport, og jeg elsker dem virkelig. Og så har jeg også den her. Eller har jeg snakket om den? Ja, den her, turkise skjorte. Jeg elsker den, fordi det er bare arme, og den er rigtig flot. Og til sidst, der er sådan en agtig high school trøje med sådan en stor Converse-mærke. Og I love it. Bye bye. Hej, jeg købte den her i H&M. Det står N, hjerte, Y, hjerte, C. Det står for New York City. Ja, det kostede 150. Ja, bye bye. Ja, jeg er den sidste person. Jeg har den her cardigan, sådan der er mange, der kender cardigan. Fra, den er meget sådan flot. Jeg elsker den rigtig meget. Ja, det er det, jeg siger på. Ja,
Den er købt fra Divided, og den koster 150. Den er lang ud. Ja. Og ja, jeg var den sidste person. Næste gang vil vi lave en challenge.